Ja. Eller så er det to. Kaboom. Nej. Det er den. Det er sådan lød det også før. Skulle det der ved siden af også falde? Faldt der ikke lidt for meget? Jeg synes, det ligner, der står i tårnet ved siden af. Ja, det er nok, de gør det på så lidt plads, ikke? Jo, det er det altså. Prøv at se børnehaven dernede. Godt, vi ikke er det over. Undskyld. Ej, min bil. Det var ærgerligt. Ej. Meget god så. Drømmer folk væk. Mylder af mennesker, der bevæger sig. Det ser bare mærkeligt ud af hænden derude. Det er vildt nok, det kommer slet ikke ud over der, hvor bygningen står. Alt falder bare ind i. Ja. Jeg er man glad for det. Det har jeg selvfølgelig også gjort. Men, Ja, selvfølgelig skal ja. Jo. Der er tit sådan noget. Prøv lige at tænke på, hvor mange mennesker, der ikke taler flokkes herhen til, så var det ikke så tæt. Jo. Så vi kunne se noget, der står slet. Jo, der gjorde fandme.